tror jeg ikke. Nu ved jeg, hvad jeg ikke skal gøre i hvert fald. Som I kan høre, så går nogle hund her på vejen. Ja. Vi er altså tilbage her med spøgelsesnyt. I sidste episode fandt vi ud af, at det var en alien, der var, ikke? Og ja. Og jeg skal lige holde pause. 2 sekunder. Så er lige sket noget vildt. Og undskyld, det er min fejl. Jeg er tilbage hertil. Hvor det var, vi hyggede os lidt med at snakke. Jeg skulle bare lige hjem og spise frokost. Det synes jeg var lidt det. Men nu er vi tilbage. Her var vi slut. Og jeg trykkede lige pause en omgang, fordi vi skulle skynde os lidt. Så skyndte jeg mig lige for en rugbrødsmad, og så løb jeg herud igen. Ja, nu er vi klar til at gå videre. Der er faktisk ret uhyggeligt. Har I set en solsort mere? Husk mit æg, jeg snakkede om i første. Ja, nu er solsorten her igen. Ja. Det er faktisk lidt scary at tænke på, at der faktisk er en alien. Og det er faktisk bogstaveligt ment. Altså, jeg har også set den nu, men I mangler jo stadig at se den. Jeg har i hvert fald fundet at vide, at den er mega hyggelig. Det er faktisk ret uhyggeligt her. Nå, men nu mangler jeg bare at finde alien. Nu går vi herud ved de øde, tomme marker. Det er herude, der er mange, der er blevet kørt ned. Vi går jo på en vej. Så der er mange, der er blevet kørt ned her. Så det kan faktisk godt være lidt uhyggeligt. Jeg skal tættere på. Jeg skal jo tage et billede. Et godt billede. Se, den er der. Gå derud. Den er lige der. Den er lige derovre. Vi skal væk. Ej. Pisen kalder mor. Jeg bliver nødt til at få et æble. Ses lige om lidt. Vi er tilbage her igen. Vi startede lige derovre. Eller vi sluttede for at få... Jeg var pissetræt. Skulle en banan, æble og en yoghurt. Det er fandme noget lort. Måske står en der stadigvæk. Jeg skal hen og tjekke. Den er der ikke. Hvad fanden er den blevet af? Jeg kan ikke rigtig finde den. Det er faktisk ret mystisk. Nu stod lige her. Den er der. Okay, er du klar? Så vender vi mors telefon. Se til den her. En lidt større en. Okay. Så skal vi have et billede. Kom. Vi løber lige lidt. Det var herude i marken. Så opdager den musik. Stå lige der. Jeg fik et billede af den. Så er det bare hjem. Det går sgu. Første mission er allerede klar. Den står bare helt stille. Som om den er død. Det kan være, at den skal have hjælp, fordi den er ked af det. Måske er den ked af det, fordi der er nogen, der har dræbt den. Spøgelsesdivision er ked af det. Det er derfor, de spøger. Men jeg ved ikke helt. Faktisk, nu fik jeg mit billede, så jeg får en belønning. Det var godt. Nå. Jeg smutter hjem. Så kan du lige få lov til at se borgmesteren hurtigt. Hun er en meget mærkelig hund. Det kan man kalde hende. Ghost-borgmesteren. Ghost-alarm. Han kommer. Det er Ghost-alarm. Det er Ghost-alarm. Jeg trykker lige pause, så jeg kan få lov at se lige om lidt. Så vi er i mit hus. Fik en belønning. Ghost-briller. Mega seje. De kan se mørke. Her er jeg. Ja. Det kan godt være lidt skidt fyr, men
skal altså lige have gjort mig klar til næste mission. Ses næste gang, jeg med